Jeg kigger. Du skal kigge i, så den ikke falder. Det er flot. Og så på igen. Igen? Så bare sæt den på igen. Sæt den på grillen igen, så du kan få pølser. Hold den lidt langt ud. En med låg. Hvorfor skal vi også bruge mos? Det ved jeg ikke. Det er Chris, der har en idé, hvad jeg skal gøre det. Vi brænder alt. Den der kunne I se, det godt bruges. Ja, vi skulle have et eller andet, der kan brænde jo, ikke? Se den der, nu er den klar til. Tid. Nu er den knækket. Også den her, sådan her. Nå, skal vi hente mere, eller? Det kan vi godt. Så går jeg lige hente nogle nøgler, for jeg har sådan en gaffel. Det er nemmere at samle de der op.